Mosh pit er forbudt, og vi giver ikke autografer. Og så vil jeg også gerne have lov til at sige, at I kan bare gå op og besøge jer, og I må godt snakke imens, det er bare, vi er bare fra. Den første sang, det er et nummer af Beatles. Så mig og Anders, vi startede at øve den her, så blev vi enige om, eller det var faktisk Anders, der foreslog det, at den her sang, den må virkelig handle om en, der på stoffer og gå til sine venner for at få sine ting. Den hedder With a Little Help to My Friends.